Norway and Japan have called on the Sri Lankan government to stop shelling the small northeastern part of the That the Sri Lankan government should stop immediately, because what they're doing is a war on... About the 100,000 civilians who are effectively trapped in an area of northeast Sri Lanka. 83 personer er blevet anholdt efter tumult ved en tamilsk demonstration. This is the end of one of the bloodiest chapters in the history of Sri Lanka. So I urge the Tamil Tigers to lay down their arms and let civilians go. Adresserer de alvorlige krigsforbrydelser og menneskerettighedskrænkelser, som har foregået og måske stadig foregår på Sri Lanka? Vil mediecensur blive ophævet, så internationale uafhængige medier kan få adgang til de såkaldte internt fordrevne flygtningelejre? Vil den sri lankanske regering løse den etniske konflikt, som har hærget i landet i over et halvt århundrede? For at få afklaret blandt andet disse spørgsmål har vi inviteret 4 panelister. Birgitte Sørensen, Ph.D. i antropologi og lektor ved Københavns Universitet og har forsket i Sri Lanka. Mikkel Kågaard, bachelor i historie og forfatter til bogen Sri Lanka fra selvstændighed til selvmordsterrorisme. Sandoz Manoharan, bachelor i økonomi og formand for Tamils Rehabilitation Organisation i Danmark. Vardhanan Kumar Thurai, kandidat i datalogi og bestyrelsesmedlem af Federation of Sri Lankan Diaspora. Hvis du vil vide mere om Sri Lanka-konflikten, det asymmetriske forhold mellem minoritet og majoritet, den buddhistiske nationalisme og meget, meget mere, så deltag i debatten den 24. september kl. 18:30 ved Center for Samfund og Sundhed.